Ugens virksomhed er kedelvirksomheden Danstoker fra Herning. De er en af de 12 virksomheder, der er med på industrisamarbejdets stand, når DM i Skills i dag åbner dørene til årets store event for at sætte fokus på erhvervsuddannelserne. Vi vil gerne være med i front, når det gælder om at få unge til at interessere sig for håndværkerfagene, siger produktionsleder René Lykke Christensen. Med på standen er blandt andet også hans EUX-lærling Danny. Vi spurgte Danny, hvad en EUX-smed laver i Danstoker. Jamen her ved Danstoker, hvor jeg er lærling, der laver vi gaskedler og røgkedler. Og det der bag mig, det er så nogle af de færdige produkter til industrien. Men hvorfor valgte han egentlig at tage en EUX? Jamen jeg valgte den her uddannelse, fordi jeg gerne ville det mere, og så ville noget højere uddannelse. Ja, mulighederne med en EUX er mange, og Danny, han har også en drøm. Jamen min jobmulighed bagefter inden for det her afsluttede fag som EUX med, den ser jeg som 100% garanti for job. Der kan simpelthen ikke komme nok igennem. Vi er vilde med at have Danstoker med, og er sikre på, at de kan være med til at inspirere de unge til at gå samme vej som blandt andet Danny. Ja, det var dagens nyheder her fra Industrinews. Vi vender tilbage igen i næste uge med meget mere nyt fra industrien. Og inden da, så må du endelig dele den her udsendelse på de sociale medier. Vi ses på gensyn.